He's on side. One bullet. Flash fire. Tähän on. 10 mand hold på der, det var ikke, det er ikke særlig fornuftigt heller. Ja, det er virkelig dumt at gøre. Det er bedre at bare tage risikoen en gang, peak en side, og så tage noget plads. Især når modstanderen ved, hvor du er. Og du ikke kan sådan, trække tiden længere. Ja, han kan ikke rigtig trække tiden længere. Is our day to fight. Resist the oppression. Hospital CT. Someone got jungle smoke. I don't have a smoke, but if someone drops me one, I can throw it. I think Blue might have to throw it from pallet. Purple needs to push up to like. Alright, fuck it. CT. Smoke down. Flash. Flashbang out. Hold that under. Okay, you go. Flashbang. Flashbang. Flashbang.